Jamen velkommen tilbage her. Vi er klar til den her spændende G17-kamp mellem Viking FK og Arnar Bjørnar IL. Begge hold, altså fra Norge. Og kvartetten, som skal dømme det her opgør, det er Kjeld Brekkan, Carl M. Slotter, Jan M. Pollestad og Asbjørn Hore. Så de kan i hvert fald tale sproget sammen. Altså en norsk kvartet også, der skal dømme det her slag her. Mellem vores norske venner Viking FK og Arnar Bjørnar IL. Signe, du sluttede sidste kamp med at sige, at du havde store forventninger til det opgør her. Kan du prøve at uddybe det lidt mere? Ja, man kan sige, at norsk fodbold plejer at være kendetegnende ved lange bolde, og så tager man dem ligesom bare derfra. Men jeg håber da på, at de spiller noget mere, og vi får se noget rigtig, rigtig fint fodbold. Jamen lad mig se, om din fordom den holder stik, eller vi får noget andet at se. Det er i hvert fald typiske hold med rigtig god struktur, defensiv struktur, men også med noget hurtigt direkte spil, og det er altid underholdende at se på. Så jeg er sikker på, at vi får en god underholdende kamp her, og der er ved at være rigtig mange mennesker her på Hjørring Stadion, så opbakningen er i hvert fald også rigtig god. Og Arnar Bjørnar, det er altså dem, som stiller op i røde trøjer, hvor mod Viking, de stiller op i de mørkeblå. Viking, de starter kampen. Ja, vi kan jo allerede konstatere her, at det er et helt andet tempo, vi spiller i den her G17-kamp her. Og en direkte bold op. Ja, vi må sige, der bliver gået til stålet her de første minutter, der bliver taklet igennem. Og igen, den her bold, dybe bold i bagrum, den kan godt gå hen og blive god. Og hun kommer fri. Tæt på et kiks ned i forsvaret hos Viking FK. Helene Vassnes, som ligger helt op på spids, og er lige ved at løbe den her op. Det er faktisk en rigtig stor chance. Og igen, hårde dueller. God boldovertagelse. Vikings anfører får lagt den ind i feltet, og hun er helt fri på bagerste stolpe. Hvor skal hun skyde første gang? Hun bliver ikke samlet op derinde, og ender med en helt fri position her indledet igen. En skidt clearing. Men altså, Marlin Ruhenstart, anføreren, der får lagt den godt ind. Og vi må sige, det er en kamp, der virkelig er startet i et højt tempo. Igen, Vestnes på kanten her. Hun får trukket ind i feltet. Indlæg. Og hun er igen fri på bagerste stolpe. Det er altså i begge ender. Og en gigantisk chance. Og skal de skyde første gang, når den kommer ind over Helene det bagerste. Helene Vassnes, der får taget godt løb på siden. Og en afslutning her får vi Vassnes, der får lagt den over i det bagerste område. Hvor de fuldstændig glemmer at samle op. Rikke Nygaard, der er i en helt fri position. Amalie Jordan, der går ud og tager bolden. Tager det hjørnespark her. Og der kommer et modløb til et kort. Og Jans, den får de ikke ret meget ud af. Dårlig aflæg. Men her kan man ikke snakke om, at man lige skal i gang og trætte ben. Og det virker til, ej, hold at... op. Det er i begge ender. Og nu snakker vi om struktureret forsvarsspil og sådan noget videre. Det er ikke det, vi har set i de første minutter i hvert fald. Det er angrebsivrigt spil for begge hold. Vassnes igen på bolden, som har været livlig i de første minutter. Viking, der får sat lidt sammen. Og man kan se, at Viking, de spiller den her. Ej, nu skal vi lige se, hvad de får sat sammen her. 21, Ingrid Åland, der ligger helt op. Går på her, Åland, og det bliver noget smalt noget. Småt.
Men de vil rigtig, rigtig gerne søge deres anfører, Viking FK. De ser hele tiden, om de kan finde Marlin Runestad i det mellemrum mellem midtbanen og bagkæden. Og hvis de kan få hende ret vand, så kan det blive rigtig, rigtig farligt. Og jeg ved ikke, om det er så tydeligt på tv-billeder, men Viking, de spiller den her. Her er stikning igen fra Ålstad, men de spiller meget traditionelt 4-3-3. Med en, som er noget, man har praktiseret i mange år i mange norske klubber. Med en kontrollerende midtbanespiller, og så to foran, og så tre spidser. Her er stikning igen fra Anna Bjørn. Men hun kommer ud. Fin stikning, og også Marielle. Fint kommer ud af målmanden Marielle Hinderrakker. Men det er spændende, om de kan køre det her tempo i 2x20 minutter. Det, ja, de er i hvert fald startet i et højt tempo. Der er gået 5 minutter, og den er skiftet. Og igen, Vassnes, der hele tiden ligger og tror på ydersiden af stopperne, og en gang imellem også helt ude på ydersiden af Bax. Hun er ikke bange for at løbe bagrum hende der. Og Anna Bjørne har faktisk også scoret ret mange mål, både i semifinalen og i kvartfinalen. De har scoret 6 mål og kun lukket et enkelt ind, så det vidner om, at de godt ved, hvor målet står. Ja, de slog Nardo FK fra Norge 4-1 i semifinalen. En sikker sejr, må man sige. Her, hvor de har en dødbold højt i banen, frispark i siden. De bringer 5 indløb på den her. Og den kommer dybt ind. Jeg tror, den bliver for lang også. De har haft nogle gode muligheder på standardsituationen, men de har ikke været så heldige med deres udførsel endnu. Nej, der mangler lige den sidste skarphed og den sidste finish, for at bolden ligger ordentligt til den sidste afslutning. Ja, det er uafklaret her. Igen en hård duel. Jeg synes, der er frispark. Begge dømt. Der runder hun altså fint. Men bliver måske lidt for langt til lang i situationen. Her igen en lang bold op mod Vassnes. Et effektivt middel, hvis de kan få spillet hende fri. Ja, den skal lige lidt længere eller lidt højere, så den kan komme forbi forsvarsspillerne og ned i rummet, ned til den farlige 9'er 11'er, de har liggende op på toppen. 10'erne er Amalie Jordan, der ligger ind og distribuerer spillet. Med god temperatur. Og Vikingers, der ligger op med Ingrid Åsland helt på spids, og så de to kanter her, der ligger bredt. Her igen, Anna Bjørner, der bygger op, og tidlig indlæg ind i feltet. Til venstre, her hvis hun falder der, så er der straffespark. Vassnes med afslutningen. Ja. Signe, der er sket noget her de første 6 minutter. Ja, det må man tørre med at sige. Jeg synes faktisk, nu så vi lige en aktion fra nummer 8, der var Andrine Mo. Som har et sindssygt hurtigt antrit og sat nærmest både kant og bakke af på den lange side derovre. Ja, Anna Bjørne spiller mere end 4-2-3-1 med Elise Stevik lige bag ved Vassnes, og så med de to her lidt smallere kanter. Så altså også to lidt forskellige måder at gribe tingene an på. Også en anelse mere direkte i deres spil, Anna Bjørner. Med den her lang bold i bagrum, som de søger, hvis muligheden er der. Men hvis Anna Bjørner kan finde deres kanter. Der kommer den igen op mod Vassnes, og hun er altså en som rytter op foran. Og står så lidt i situationen her. Skidt første berøring, vinder en høj robring her fra Anna Bjørner. Kan de få sat noget sammen? Igen forsøger de at spille den tidlige bagrum. De er begyndt at læse det lidt, Viking, men de får også de høje robringer her. Og så et frispark. Den kunne jeg godt tænke mig at se igen.
Okay. Nu er så frispark midt for her. Tror hun skal på mål. Det kunne godt se sådan ud. Med mindre god succes. Men hvis Arne Bjørne igen kan spille deres kanter i det mellemrum ved siden af den smalle midtbane for Viking, så er der virkelig gode muligheder for at blive retvendt og kunne køre en mod en. Ja, de har på spændende kanter, Arne Bjørne, synes jeg. Andrine Mo, som du har omtalt før, Thea Bjelde, som også rent teknisk virker som en rigtig fin spiller. Ja, det er altså Viking, der får sat noget sammen, men kommer ikke ud af det. Her er Mjelde, fin vending for... Det næste er knap så fint. Igen, de der tidlige bolde, Viking spiller ind, men de spiller mere i fødderne på deres spids. Ingrid Åsland, som de hele tiden prøver at finde og få nogle løb omkring. Hvor dem her, Anna Bjørne, de spiller den altså bare i bagrum. Og så krydser de ellers fingre for, at der sker et eller andet. Her får de sat noget fint sammen. Kan hun vende den her? Det kan hun. En fin vending. Adrienne Mo igen. En mod en situation. Det er ikke godt nok, det der, Signe. Nej, det er en rigtig god mulighed. Hun kan køre en mod imod bakken, og med det andet trit, hun har, så skal hun kunne tage den bold ned, så hun kan komme afsted mod baglinden. Men vi er vidner til en tempofyldt G17-finale her. Mellem de to norske hold i Viking og Anna Bjørner. Ja, fint spil. Første fase af Anna Bjørner her. Viking får brudt. Gennem fejlaflevering. Ja, hun får dækket den fint af her. Og kommer rundt om, så skulle der gerne opstå en mulighed. Ja, bandespil. Og så igen de her hårde dueller, der bliver virkelig givet og taget. Startfasen her. Og det er dejligt at se, at dommeren giver lov til, at de må gå til hinanden, og så man ikke fløjter sådan en kamp her i stykker. Her igen pasningen fremad, så bliver den altså bare drevet fremad. Stevik. Og det er en fin dribling. Nej! Og en til. Det er godt været. Husmandsfinder, sparkefinder, kropsfinder, det hele. Hele repertoireet blev lige sat på spil her, hvor det er Viking, der får drevet den fremad. En mod en situation på siden. Fin bold ind centralt. Og får også vendt op og får en afslutning på. Åsland igen. Vikings nummer 9. Men også Frida Alstedt sætter, som på siden får lavet nogle fine ting for Viking. Men jeg tror, at Anna Bjørne skal have sat spiller med nummer 5, Elise, lidt mere op, for hun kan da nogle ting at sige. Det er altså som 10'er lige bag ved Vasnes, og er en af en offensiv kvartet for Anna Bjørne. Vasnes igen, der går på det hele. Oha. Der kommer den en gang til. Vasnes går på den. Ja. Men man kan sige, at nu er, har Viking læst deres lange bolde, så måske at de skulle finde mellemrummet. Får vi lige detaljen igen. Det er en vigtig takling, hun får sat ind der. Marie Kolvatten. Ja, fine ting. Får de brugt igen, Viking. Og kan de komme afsted på den her? Anna Bjørn har mange folk under bolden. Og fin returløber Adrian Moe igen. Vasnes. Bander sig ud af den situation der. Og en. Øj. Adrian Moe går lige ind og hægter. Vi fik nummer 3. Egrine Thorsen.
fine, fine ting igen. Stevik. Det er ligesom om, det første hun laver, det er rigtig, rigtig godt. Og så får hun det ikke gjort helt færdigt. Det bliver måske lige en anelse for den så langt til sidst. Men rigtig gode ting, hun får lavet i sin 1-1 situationer. Stor dribbel til repertoire Elise Stedevik. Så spillet knap et kvarter af den her indtil videre gode finale, Signe, synes jeg. Masser af intensitet og tempo, hvor vi lige får et indlæg igen. Fint indlæg. Og det har så været de der indlæg over mod i det bagerste område. Begge holder problemer med. Vi har store chancer, så har vi altså en Arne Bjørner-spiller, der ligger ned i feltet. Og den bliver clearet her. Dommeren er henne og se til tingene. Ej, men en god finale indtil videre, Signe. Ja, det synes jeg. Jeg synes dog faktisk lidt, at Arne Bjørne sparker lidt for meget. Jeg synes egentlig, de få perioder, hvor de egentlig, altså de kan sagtens spille, og vi har også set situationer, hvor de egentlig spiller. Og det synes jeg egentlig, de skal gøre lidt mere. For det virker til, at Viking FK har læst deres lange bolde, og de er ikke blevet så farlige her til sidst, som de var i starten af kampen. Men igen, Arne Bjørner er kommet bedst fra start og har haft de største chancer, så måske de er godt tilfreds med de lange bolde. Og så får to vikinger altså en udskiftning. Udgik med nummer 9, Anna Hatland, og indkom med nummer 40, med Mathilde Østenstart, som ligger sig ind på en af de offensive pladser. Hun lægger sig helt på spids, ser det ud til Mathilde Østenstart. Og så er Åsland altså gået ned på den defensive midtbane. Så indkast nede i hjørnet til Anna Bjørner her. Offside. Det må Kjell Blækkan. Den når hun. Og får slået et kvalificeret indlæg også. Ja, der stod faktisk to fri mere eller mindre ind i feltet, hvis hun kunne have fået den over første forsvaren. Ja, Moset, som virkelig gik efter den der og nåede den. Og så Jørgens Bak, Tarne Bjørn, han lader se, hvad de gør den her gang. De har haft et par situationer før i kampen, der ikke er gået så hensigtsmæssigt for dem. Jeg tror ikke, de prøver en kort den her gang. Lad os se, hvad de finder på. Den kommer ind. Det forreste stolpe. Der skal afsluttes. Der er opsamling der, der får afsluttet. Lige forbi stolpen. Stor chance til Arne Bjørner. Den burde komme igen her. Der. En tvivlsom clearing på den der. Og så et relativt frit spark. En 10-11 meter fra mål. Ja, hun skal vel næsten ramme målet, hvis man skal være lidt kritisk.
kommer hun igen her. Hun har altså virkelig vist noget god energi. Stenivik, som det kreative holdepunkt på det her Arne Bjørnehold. Jeg synes, hun gjorde det godt indhop. Miriam Moset med 18'eren. Virkelig pågående og energisk spillertype. Så er det simpelthen anføreren, der må i græsset. Ja, hun... jeg ved ikke, om vi kan få situationen igen, om det er et vrid, eller... Hun kommer i hvert fald lidt uheldigt ind i situationen. Det ser ud som om, hun blokerer bolden Rune med foden, og på den måde vrider i sin ankel. Ja, det ser i hvert fald ikke godt ud. Jeg tror, ja, hun er nødt til at lade sig udskifte. Det kunne godt ligne et vrid på anklen. Og altså Rikke T. Distance Grøn, der kommer ind. Ja, det er et handicap for dem, Signe. Mester Sandfører så tidlig i kampen. Det må vi sige. Det var ligesom hende, der bandt midtbanen sammen og lå og smed de der bolde op til angriberen. Og det bliver helt klart en bagdel, eller hvad man siger, at hun ikke er med. Ja, lad os se, om Arne og Bjørne her, de kan drage fordel af den bagdel. Ja, fint løb igen af Varsnes. Hun har taget mange sprint her de første 20 minutter, Signe. Ja. Nu har hun lagt sig lidt ud på siden, hvor hun også ligger og tager de her sprints. Hun, ja, for siden er også hende 18'eren, de har sendt ind. Miriam, at hun faktisk har lavet nogle rigtig fine løb. Hun virker lidt mere eksplosiv måske end elveren. Hun kommer her igen modsat. Hun går virkelig ind. Går på det hele. Her igen Stenivik, der ligger og fordeler. Og kommer Moset igen. Hun kommer ikke ud i målmanden. Kan hun komme foran? Det kan hun. Det er en fin afslutning. Det er også fint taget af målmanden. Lidt uafklaret forsvarsspil og målmanden, der heller ikke er helt afstemt i situationen, men hun gør det godt igen. Her kommer hun ikke foran. Og der er Moset. Og en fin reaktion derinde. Det har vi set nogle gange, at den bagkæde, den kan presse sig. Det var en idé at bare køre hårdt på, når de har ryggen til spillet. Men igen, en af de her standardsituationer, som godt kan gå ondt. Vi ser igen Arne Bjørner, som har to ind omkring det lille felt, og der kommer fire indløb. Igen, et løb ude kort. Hun kommer rundt igen, og så kommer indløbene. Og det er en stor chance igen. Varsnes. Og der i anden omgang scoring. Og det er altså udløst af det her hjørnespark, som Arne Bjørner får slået fint ind. Og igen, altså en opsamling, der ikke bliver samlet op om bagved. Afslutning for Varsnes. En halvklaring, og så en afslutning. Moset, som vi er lige rost hende rigtig meget, og hun kommer altså også ind i tingene her og får scoret til 1-0 til Arne Bjørn, og vi må sige også vel fuldt fortjent, Signe. Ja, det må man sige. Det var fuldt fortjent. Hun har lavet et rigtig, rigtig fint indhop og har virkelig gjort det farligt op foran. Vi skal jo lige huske at sige, at G17-finalen her var 25 minutter og ikke 20 minutter som de andre finaler, vi har haft indtil videre. Så
Så har vi vores gode reporter Mikkel nede på siden igen. Han har fat i Vikings træner og lige hører, hvordan det går med den skadede anfører. Nej, jeg har så godt nok ikke nogen træner her, men hun ligger med is på anklen, og det, som de siger herude, så er det en klassisk slap fod, der bliver ramt af en bold. Så det er i hvert fald nok resten af finalen for hende derude. Og rigtig ærgerligt for Rune Start, som må se resten af kampen fra bænken af. Et lille vrid på anklen. Vi må håbe, hun er hurtigt klar igen. Jeg kan se, at de arbejder også på hende dernede. Så jamen, Signe, anden halvleg, hvad kan det blive for noget? Vikings skal på et eller andet tidspunkt, så skal vi vel op og forcere lidt og satse lidt. Ja, det er de nødt til, hvis de selvfølgelig gerne vil vinde den her finale, og det går vi selvfølgelig ud fra, at de gør. De skal se, om de ikke kan få flyttet spillet lidt længere frem på banen, og lige nu, når de sparker den op, så sparker de op til en, som ligger alene, og der skal de selvfølgelig forsøge at have lidt flere med frem. Og så skal de jo bare måske spille med to angriber, hvis de vil satse på et tidspunkt, men det er ikke sikkert, at de vil gøre det lige efter pausen. Ja, når Bjørn er smål, men hun er i hvert fald ikke synderligt travlt. Og det var ikke en populær aktion. Her på stadion blev budet lidt af målmanden Linn Maj Nielsen, der lige trak 10 sekunder. Men altså, de kunne selvfølgelig godt tænke sig at gå til pausen med en 1-0, så måske man godt kan forstå hende. Og der bliver fået til pause her. Kjell Brekkan har sagt tak for første halvleg, og det gør vi også. Vi holder lige ganske kort pause, og så er vi klar med anden halvleg af den her intense finale mellem Viking FK og Arna Bjørna. Thank you.
Og vi er tilbage her og er klar til at sende anden halvleg af den her spændende kamp, Signe, mellem Arne Bjørnar fra Norge og Viking også fra Norge. Og der står altså 1-0 til Arne Bjørnar her efter første halvleg. Og Signe, hvad tror du, vi kan forvente af anden halvleg? Jamen, jeg håber, der er set lidt mere fra Vikings side. Jeg synes ikke helt, de var med i kampen til sidst. Og jeg håber, at de lige har fået lidt fornyet energi og lidt pep talk på en eller anden måde, så de sådan kan komme lidt mere med i kampen. Jeg synes, det er Arne Bjørnar, der har siddet solidt på det meste, og dem, der har haft de største chancer, og også dem, der selvfølgelig er foran 1-0. Ja, de virker til at have mange offensive strenge at spille på, Arne Bjørnar. Den kvartet, de har oppe foran med de fire spidsen, den hængende angriber, de to kanter, de har gjort en væsentlig forskel i kampen her. Her er tackling bagfra. Dommeren lader spillet gå. Viking her, som vandt semifinalen 1-0 amerikanske RIV Soccer Club. Det er mig, der sidder og kigger på de forkerte noter her. RIV Soccer Club fra USA 1-0, altså i semifinalen. Og Arne Bjørnar, de vandt 4-1 over Nardo FK, også fra Norge, så altså de to semifinaler. Nu har Mikkel så fået fat i træneren fra Viking, som han står klar med en kommentar. Ja, Tommy. Vi er bagud 1-0 ved pausen. Hvordan ser du første halvleg? Nej, start lidt dårligt, men kom ind i kampen, og så slæbte min en dødball ret på slut, så var lidt unødvendigt. Så når man prøver at komme lidt højere i banen og producere nogle chancer. Hvordan vil I gribe det an i anden halvleg? Nej, prøver at flytte kanten lidt højere, og ja, få kommet lidt mere ind bag det. Og jeres anfører går ud med en skade, der ser ud til at være slem. Hvor meget betyder det for jeres spil? Det betyder en del. Mega bra, men jeg tror, at den skal komme ind, skal klare og gøre en god job for det. Tak for det. Jamen, Signe, det var jo lige dine ord. De var vise. Han har spillet flyttet længere frem. Han vil op og skabe chancer. Det kan man selvfølgelig godt forstå, at de er bagud 1-0. Men især det med at få sat spillet længere frem af i banen, er det... Det er også stadigvæk det, du ser som nøglen. Ja, det synes jeg. Man kan egentlig allerede se, at de forsøger at vende spillet også lidt højere op på banen, så de kan lægge et lidt større pres på Arne Bjørnar. Jeg synes faktisk, de er kommet okay ud her i anden halvleg og har allerede haft en chance eller et skud på mål. Og jeg synes faktisk, de lægger mere op til at komme lidt længere frem på banen. Og han nævner også anførende Rune Start, at hun er en meget bra spiller, som han siger. Hvad indflydelse tror du, det får på kampen derinde? At de mister deres anfører så tidligt? Jamen, det er altså en anfører er altid en, som går forrest, og en, som gerne skal være med til at peppe de andre op, når og de begynder. Og her får Arne Bjørnar altså spillet ned bagved en gang til Varsnes med et fint indlæg. Ja, som sagt, så skulle hun være den, der sådan ligesom pepper dem op, når de er trætte, og når de... Så selvfølgelig har det stor betydning, men han sagde også, at dem, der kommer ind i stedet for, nok skal klare den her opgave, men selvfølgelig har det betydning. Lige præcis. Ja, så kom der lidt besynderlig hjørnespark her, hvor at en vikingspiller faktisk bander med hjørnefladet derude, og det giver et hjørnespark. Et indkast bliver det så til. Ah,
får hun ellers fint under kontrol, men et hurtigt pres igen. Og Anne Bjørn og de er tilbage i Robert. Der er en hård takling. Ja, fine ting. Og det ser ud til, at hun står så lidt her. Målscorer Miriam Mosets. Det kan i hvert fald stadigvæk i feltet. Hun tager sig til sit knæ. Jeg ved ikke, om hun sparker i jorden, eller hvad hun gør. Nå, der er ikke nogen omkring hende. Det ligner en solo-ulykke. Hun er i hvert fald... Det ser ikke umiddelbart så godt ud. Jeg kan ikke se, om hun får, jeg ved ikke, om vi kan få den igen, om hun får et vrid, eller et vrid på anklen også, eller om det er knæet. Eller om hun bare lander lidt skidt ned. Der er i hvert fald ikke nogen spiller omkring hende, så det er en helt solulykke. Vi får den lige her igen. Hun sparker her. Ja. Kan det være, da hun lander, eller? Ja, venstre ankel måske. Jeg kan ikke, det er svært at se, umiddelbart. Det kan selvfølgelig også være slaget, hun lander ned på hoften lidt hårdt. Nej, det ser godt nok ikke godt ud. Ja. Og de indikerer også en udskiftning med det samme. Det ser ud til det venstre knæ. Jeg er slet ikke stødt på det. Synd for Miriam Mosets, som jo scorede det her mål i slutningen af første halvleg efter et hjørnespark. Og ind kommer altså Christine Haugland med nummer 14. Og de flytter igen Helene Vassnes helt op på spids. Og Haugland ligger altså på den her højre kant, hvor hun skal ligge og tage sine udfordringer. Viking, der får sat noget sammen her. En bold ned i bagrummet igen på højre side. Og fint forsvarsspil. Charlotte Ulvesætter Nielsen. Men igen, en hård duel. Dem har der været mange af i første halvleg her. Vi må sige sådan rent fysisk, der har det i hvert fald været en kamp sådan med den rette intensitet, synes jeg. Hverken for hårdt eller for slapt, kan man sige. Så der har været god intensitet i tingene i duelspillet. Det er virkelig det har været begge hold været garant for. Og så skal vi en tur ned til Mikkel igen. Han har fået fat i Miriam Moset, den skadede spiller og træneren. Ja, 1-0 efter første halvleg. Hvordan ser du kampen indtil videre? Ja, så føler vi har bra kontroll bakover. De försöker spela in bakom, men vi har klart att stängt det. De är direkta. Och vi har kontroll på kampen. Det blir sånt som vi trodde det skulle bli. Ja, men med resten av kampen? Stram taktik? Ja, det hindrer de att spela in bakom oss. Då de går direkt i spelet sitt. Och tänker på det, och så må vi angripa. Men vi må angripa med förnuft. Och det var i balansen när vi kom upp, så vi kan släppa mellanrummet. Det må vi ha folk. Och de har en god spelare där, så för de så är det viktigt att inte lära på för mycket plats. Jag tror det ska gå bra. Tack. Ja, han snakker meget om at stadigvæk få lukket rummene ned, Signe. Har han en pointe i det? Ja, men det er selvfølgelig rigtigt. De har rimelig meget styr på det i bagkæden, og hvis de så kan stå kompakt, når Viking har bolden, jamen så er der ikke meget rum at spille i. Og så bliver det svært for Viking, da jeg ikke rigtig synes, de får spillet ordentligt fra, når den først kommer op her, med at de lige ved at miste den igen. Og der er rigtig langt fra dem, for at komme helt op og få en chance op i den anden ende.
Men altså, igen som han sagde, så står de rigtig fint på banen, og de skal egentlig bare fortsætte. Han virkede egentlig godt tilfreds med de ting, de havde gjort indtil videre. Kommer den lange bold op igen. Og nu tilfældig nedfald. De manglede idéer virker det til Viking sådan i deres offensive spil. Det er lidt på individuelle aktioner og lidt tilfældigheder. Sætter deres lid til lidt blegte mirakler. Og jeg tror også, det er spiller med nummer 7, Ida Giske, der skal lave noget for ham. Jeg synes, hun har været god til at ligge inde på midten. Og det kan jo så for eksempel være nu, for frispark lige ud på en feltet. Ja. Jeg synes, om der er frispark i det hele taget. Tager sit træk, går på... Jeg synes, hun spiller bolden. Men selvfølgelig går hun lidt hårdt i det, men hun spiller bolden. Lidt tynd frispark. Men måske her har de en god mulighed. Hvis hun har lidt krudt i støvlerne. Anna Hadland lægger i hvert fald an til det. Jeg synes, der den går hun meget hårdt ind i anden omgang. Jeg synes nærmere, der er mere frispark end i anden omgang til Hadland. Får et dårligt træf på den i første, og så den der. Går lige ned på anklen, og jeg tror også, hun skal skiftes ud. Men det, ja, der er selvfølgelig også mange kampe i bagagen, og man ved jo også, hvis man er træt, og hvis man er belastet, så kommer der også ofte tror, flere skader. Jeg tror, hun spiller videre. Træner indikeret over en udskiftning. Jeg tror, hun er klar igen. Men der er blevet gået hårdt til den i den her G17-finale. Den her takten var en smule over stregen, synes jeg, men med god intensitet og nerve. Jeg tror da også, når man spiller en finale til Danian Cup, så kan store skavanker hurtigt blive til små, hvis det er, for alle vil jo gerne spille en finale, og alle vil gerne være med til at hjælpe sit hold frem til at kunne løfte pokalen i sidste ende. Så jeg tror, man lige giver lidt ekstra og kommer på banen igen. Og Mikkel, vi skal ned til dig igen. Du har nyt om skaden. Ja. Arne Bjørnespilleren, der gik ud lige før, fik desværre et vrid i knæet, og hun sidder nu med is på indersiden af knæet, så man kan kun frygte, hvad det er, der ligesom er hendes inde. Ja, det er jo de der soloulykker. Det er jo typisk sådan nogle vrid omkring knæ, ankler osv., og det er derfor, det ser altså lidt skidt ud, når de bare går til jorden. Det var altså et vrid, hun har fået i knæet, og vi håber selvfølgelig det bedste for Miriam Moset, som virkelig har sat sit aftryk i den kamp her. Og her er en kæmpe chance. Varsnes får det loppet over og gør det til 2-0. Helene Varsnes, som var i de første 10 minutter en evig trussel. Og her gør hun det altså lige nøjagtigt på en af de dybe løb, som hun har løbet et hav af i den kamp her. Og det er virkelig, virkelig godt timet. Hun får virkelig timet det i forhold til, hvornår den bliver spillet. Og kommer fuldstændig fri med målmanden og kan flot loppe den over hende. Det er et rigtig, rigtig flot mål. Det er en kølig afslutning. Hun vælger at lige at lægge den hen over. Målmanden Marielle Hinde. Og der så vi, hvorfor det kan betale sig at blive ved med at tro bagrum. Varsnes i hendes... Ja, hun havde vel et lille jubilæum her. Løb nummer 30, tror jeg, nede bagved. Og den gik altså den her gang. Flot scoring. Altså, det er spændende, om Viking kan finde kræfterne frem. Nu er de bagud 2-0 med ikke så lang tid igen. Og uden en anfører, eller den rigtige anfører, sådan, så kan det godt blive svært at rejse sig for en 2-0'er. Ja, de virker i kontrol, Anna Bjørner, det må vi sige. Ja, det er en kast igen til Arne Bjørner. God koordineret løb.
offside derude. Man kan se Elise Stenevik stadigvæk. Det er ligesom om, de får ikke sat hende nok op. Hun kan rigtig, rigtig meget 10'eren for Arne Bjørner, eller hun har nummer 5 på ryggen, men er i 10'er position på den offensive midtbane. Ja, hun har været lidt anonym her i anden halvleg. Jeg så nogle rigtig, rigtig fine ting fra hende i første halvleg. Uha, igen en lidt sen takling. Hun spillede i går. Her vinder hun igen. Hun har spillet en fin kamp, synes jeg. Nummer 7 for Viking. Ida Giske. Her er den lange bold op igen. Og det er for lidt at læse fra Anna Bjørne. Der ligger tre blå på linje deroppe. Og har ikke rigtig nogen linjer i spillet. Nej, og jeg synes også, der er langt fra midtbanen op til dem. De får heller ikke skubbet op og tager de der anden bolde, der så skulle falde ned. Men som du sagde før, det virker lidt idérig, og virker lidt som om, at de ikke rigtig ved, hvem skal tage den, og hvem skal ikke. Her har hun været på bolden. Stenevik får den fordelt godt. Og igen en hård takling, men helt ren. Fastholder trykket. Stenevik igen. Og frispark, synes jeg. Det dømmer han ikke. Lige en takling bagfra. Ej, det er fint spil af Ida Giske igen. Jeg synes, hun har været den store profil fra Viking. Ja, der er frispark. De går til den. Her er en erobring for Viking. Kan de få sat lidt sammen nu. God pasning op igennem banen. Igen en erobring af Ida Giske. Og finder frem og tilbage. jeg synes, hun har været tæt på kampen spiller. Virkelig lavet mange fine ting. Rangestad IF klasse B14 bedes komme til speakerboksen. Og igen en lang bold op. Varsnes på sidste linje. Rangestad IF arbejder stenhårdt og får et indkast 1-4, og foran får hun altså et indkast ud af det. Det må vi sige, det er fornemt arbejde. Ja, jeg vil også sige, hun kandiderer også til en af kampen spiller også med mål og fight og de her flotte dybe løb, som hun har taget lige fra det første minut til nu, at der står 41. Her igen. Gode tekniske Stenevik. Og så et langt stykke igen. Det må jeg se en del af i dag. Ikke med så god kvalitet, men i begge finaler har der været, de sidste to finaler har været en del langt skud. Please come to the speaker. Darlington Fusion, class D17, please come to the speaker. Syv og halv minutter igen, Signe, af den her finale. Det har været en intens forestilling. Tror du, Viking har mere skyde med? Nej, jeg er bange for, at de ikke har. Jeg synes, at selvom de egentlig har smidt tre frem, synes jeg ikke rigtig, de formår at lægge et ordentligt pres på Arne Bjørnes bagkæde. Og situationer som nu her, hvor der skal de simpelthen have mere ud af det, hvis de skal have nogle forhåbninger om at reducere eller komme på en udligning. Jeg tror mere på, at de kommer på en 3-0, end at Viking får scoret. Rikke Nygaard, der lige laver en fin detalje her. Varsnes igen kommer foran, og kan hun gøre det til 3-0.
Genom kommer foran her, men også et fint forsvarsspil. Kommer lige på indersiden der. Indskiftet Vinke Nesheim fra Viking. Og igen en standard situation. Jørgen Spark, Amalie Jordan, der skud for at sparke. Viking, der går frem med to spillere, satser lidt. På den dødbold her. Og så kommer indløbende. Bolden går. En fin bold ellers. Og igen i bagerste område ligger der en fri spiller. Varsnes. Det har de altså haft problem med at få samlet op, Viking. Måske en omstillingsmulighed her. Og igen. Ja, hun vender og drejer sig derinde, så det passer. Rigtig fint, Ida Giske. Her er hun på bolden igen. Knap så god aktion. Og igen en hård duel. Og jeg kan se, at Viking de går klar til en udskiftning. Det er nummer 16, Rikke Klær, der skal ind. Og det er også nummer 15. Rikke Dissegård, der går ud. Ja, Stenevik får fordel igen. Og det her, det kunne godt være en god mulighed. De får spillet Varsnes dybt igen. Maskeret aflevering. Til Bjelte. Den der aflevering. Knivskarp. Ind på indersiden af stopperen. Og Varsnes igen. Der hele tiden ligger op. Og er klar på at true bagrummet. Og flere og flere mennesker på Jørgens Stadion. Det er en fornøjelse. Vejret også perfekt til fodbold. Vejr. Solskin. Over på den tribune modsat her. Vi sidder, som er stortribune her på det nye Jørgens Stadion. Masser af mennesker. Og hovedtribunen herovre også helt fyldt op. Så masser af mennesker til den finale her, Signe. Hvad tror du, det betyder for de unge piger her at prøve at spille sådan en finale i sådan en international ramme? Jamen, jeg er slet ikke i tvivl om, at for mange af de her piger, så er det det største, de kommer til at opleve, både med i forhold til antal tilskuere, men også i forhold til den lange vej, der egentlig er til at nå til den her finale. Og de skal igennem sindssygt mange kampe og blod, sved og tårer altså for at nå den her finale. Så uden tvivl, så er det for mange af dem det største, de kommer til at opleve. Ja, så et Danekop i år, hvor der var knap 1100 hold med, som er ny rekord. Ja, med hold fra 47 forskellige nationer, så er det jo en helt speciel turnering, og rigtig charmerende, at man kan møde hold fra så mange forskellige lande, og møde så mange forskellige kulturer på et sted. Her igen en hård duel på siden. Dommeren lader forholdsreglen gæld. Gennem duel. Viking, der får skubbet spillet frem, hældt en bold ind. Men det har været let at clear for Bjørnars forsvarsspillere. Nu får de trykket spillet rigtig langt frem. Spillet på siden til indlæg. Ja, hun tager træk. Det ender ikke godt. Varsnes. Ida Giske igen, der tryller. Og indlæget, det er faktisk et fint indlæg. Men igen. Skid clearing. Kan Viking få noget ud af det her? Det er deres, vil jeg sige, sidste chance. Hvis de skal have den reducering.
Får den med her, Giske. Mister den. Stenvik. Og Arne Bjørner kan sætte noget sammen. Og så går der fint indhop på højre bakken her med toeren. Ja, hun er kommet foran nogle mange gange. Bolde. Og så fin vending. Men man må sige, at de fire bærste har gjort et rigtig, rigtig godt stykke arbejde. De har... Afslutningen udefra. Ja, så fik de alligevel sat et offensivt aftryk til sidst af Viking. Fin aktion. Også fin for at holde trykket op længe. Og har momentum i den sidste periode af kampen. Og det der, ja, en fin, det er ikke kvalificeret afslutning. Men altså, der er fire bærs, der har i hvert fald det meste af tiden formået at få, få clearet og få stoppet alle deres angreb. Ja, så går der ikke mange sekunder, før Anna Bjørn og de kan lade sig hylde som mester af Dana Cup 2015. Det tør jeg godt sige nu. Med ganske få sekunder igen af kampen. En fortjent vinder sine. Ja, det må man sige. Den bølger lidt i starten, men det har egentlig hele tiden været, været Anna Bjørn, synes jeg, der har været både teknisk bedre og hurtigere. Og har virket, som om de har været mere friske, end Viking har. Og så er der en fin chance her til Viking. Den har de ellers fire mand med i feltet. Det er ærgerligt, de ikke får gjort mere ud af den. Og dommeren indikerer, at der er 3 minutters tillægstid. Så de har faktisk lidt over 2 minutter endnu. Ja, man må sige, hvis man vil gøre sig forhåbninger om at skulle kunne reducere, så skal man jo få mere ud af sådan en 4-1, 4-2 situation, som opstod lige før. Elegant igen. Og Varsnes, der løber de her løb på ydersiden hele tiden. Og igen er det de her langskud, men uden den rigtige kvalitet på. Og igen kommer hun først på bolden derovre. Ja, hun har lavet super indhop. Den lille toer her. Vennike Nisheim. Ja. Det er ligesom om, de har haft lidt for få ambitioner i deres spil, Viking. De har egentlig haft, når de er kommet op og få lagt det rigtige tryk, har de egentlig godt kunne få skabt noget, men... Ja, det har været til tider for simpelt. Mm. Jeg synes, de mangler en... altså lidt ligesom Arne Bjørne har en, der kan lave nogle ting på egen hånd op foran. Vi er så 2 minutter inde i dommerens tillægstid. Og igen ser vi igen duellerne. Det ser ud til, at den bliver hældt op, bolden. Men Anna Bjørn, de vil først lige have en dobbeltudskiftning. Der står i hvert fald 2 klar dernede, og det kommer også en her. Det er Varsnes, der går ud. Kampens helt stor profil, må vi sige. Med scoring. Stort offensiv arbejdsradius. Kan gå ud og lade sig hylde af de norske tilskuere, der står foran os her. Og så 2 indskiftninger i det sidste minut. Og en lang bold, der bliver hældt ind. Det kan godt blive farligt, det her. Ja. Der har ligesom manglet lidt, må vi sige, på de her ting. Sådan en nedfaldsbold her, vi heller ikke får, de ikke får med ud af det. Det er ærgerligt. Hvis de skulle have forhåbninger om en reducering, som du siger, skulle der være lidt mere kvalitet i de her situationer. Ja, nu er de 3 minutter faktisk gået, så må det ikke, at han... At han snart fløjt af, og Arne Bjørne kan hyldes som vinder. Ej, det er et fint spil.
Den får hun et rigtig dårligt touch på den her, og så kommer hun altså foran igen. De sætter altså nogle fine ting sammen nu, Arne Bjørner. Der får de vendt op. Arne Bjørner vinder af Danecup 2015 i G17. Fuldt fortjent sejr, må vi sige. Og vi ser lige norske tilskuere fra Arne Bjørner, som kommer ind her. De har flere hold med til Danecup. Ja, og de kommer altså ind og jubler sammen med de her G17-spillere. Men det er dejligt at se, at man som klub også kan glæde sig over de andre hold, som vinder, og ikke bare af sig selv nærmest. Og det er jo det turneringer, som Danecup kan. Man samles omkring tingene. Både i omkring en klub, men også med andre kulturer og nationaliteter og så videre, og det er herlige billeder at se her. Med billederne af nogle rigtig, rigtig glade Arne Bjørner-spillere, så siger Signe Hosen og Henrik Jensen tak herfra, og vi kommer tilbage om ganske kort tid med præmieoverrækkelsen. Thank you.
Og til Monty Python's Always Look on the Bright Side, der er vi klar til at hylde vinderne, sine Arne Bjørner fra Norge G17 vinder. Det er en fortjent sejr. Ja, det må man sige. De var klart bedst set over hele kampen. Og jeg tror da også, at Viking er okay tilfreds, når de lige får den lidt på afstand her i finalen. Så mødte de jo bare et bedre hold, og var vel nærmest ikke farlige rigtigt på noget tidspunkt. Nej, og de må lade deres anfører gå ud tidligt i kampen. Det havde selvfølgelig også en indvirkning, men ja, en stor indsats af Viking i turneringen her. Også imponerende at se, at det er to norske hold, der går hele vejen i en meget, meget stærk G17-række. Og blandt andet også Fortuna Jørgens U17-DM jo var en medspiller frem til 8-delsfinalerne. Ja, de blev desværre slået ud og tabte 1-0 i kvartfinalen, må det være, eller 8-delsfinalen. Og de havde måske fortjent også at komme til en finale, men det skulle ikke være sådan. Der var et par norske hold, der spændte ben for dem, og de stod velfortjent nok i finalen her i dag. Ja, der står rigtig mange mennesker nede omkring Anna Bjørners vinder og klar til at hylde dem. Nu, mens vi får sølvmedaljerne på Viking her, så stemmer de altså sammen omkring vinderne over ved Anna Bjørner. Og det er Jakob Melhede, Jysk Emblemfabrik, som også er sponsor her ved Danacup, som altså deler medaljerne ud til Viking her, sølvmedaljerne. Naturligvis en skuffelse. Her har vi anføreren, som jo nåede at vise store kvaliteter i hendes kamp, men hun fik altså det vrid her i tidlig i kampen, og det var rigtig ærgerligt for hende. Hun er en, som træner sagde, en rigtig, rigtig bra spiller. Så stort for Viking, at de har lavet så stor en turnering her, og selvfølgelig ærgerligt, at de ikke kunne gøre det færdigt, men de mødte en bedre modstander på dagen. Og de får altså pokalen her af Jakob Melhed. Det er simpelthen hende, der skal se, om hun kan løfte pokalen. Det kan hun. Stor præstation i Viking, og ja, også tilfredshed virker det tæt over. Skuffelsen, den er allerede ved at aftage, tror jeg. De vidste godt, de mødte et bedre hold, og har lavet en stor turnering over de sidste 4 dage. Og her ser jeg altså billederne af de Arne Bjørner-fans, der står nede foran. De er en del hold af sted her til Danacup. Og det er altså dem, der står nede og jubler deres G17-piger her, som har vundet Danacup 2015. Efter en stor præstation i finalen. Og til lyden af Queen og We Are The Champions, så er det altså vinderne fra Arne Bjørner, som får guldmedaljerne af Jakob Melhede. Og dommerne, som jo vælger kampens spillere her til Danacup, de har valgt nummer 16, Thea Bjelde, som kampens spiller. Havde en masse gode reaktioner på kanten, hvor hun både gik ind i banen og fik skabt nogle gode offensive ting. Så fuldt fortjent sejr til, eller pris til hende. Gode billeder her, at Arne Bjørner, der er overskud til at synge med.
Og selvfølgelig stolte over den her store præstation, de har lavet igennem de sidste 4 dage. Spillere, trænere og ledere omkring holdet. En kraftpræstation med mange kampe i en rigtig, rigtig stærk G17-række. Og pokalen bliver løftet her. Arne Bjørner i hjælp fra Norge. Mester i G17 2015. Og det skal være ordene herfra. Signe, det var din sidste kamp. Du kommer igen i morgen. Jeg kommer igen i morgen tidlig. Flemming Nielsen, han tager over fra Signe Rosen herfra. Sammen med undertegnet. Vi er tilbage om ganske få minutter med næste kamp, som er en B17-kamp. Og det er også to norske hold. Djerv 1919 SK mod Brønderov Sund IL. Også en interessant kamp, som vi selvfølgelig ser rigtig meget frem til. Og transmitterer live her fra Danacup 2015. Så bliv hængende og se med. Vi er tilbage om ganske få minutter.